Skulle vi ikke til at blive kærester? Ja. Ej, Jeg får min kindereksamen. din kindereksamen. Alle rigtige mænd har en kindereksamen. Hvad er det for noget natterbøj? De gamle. Nattevagt på retsmedicinsk. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? Skalperede sine ofre. Klippede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy pervert shit. Var det ikke en ven, der stod kommissæren igen? Jeg som skød ham. Hvor tror du, Wermer er død? Jeg vil møde ham. Han forsøgte at slå mine forældre ihjel. Han sidder på Sankt Hans. Kære far. Kære Wermer. Fuck dig! Nattevagt, ligesom sin far. Det er jo genialt. Så mangler vi bare en morder. Hvem er du? Wermer? Og så stiller han mig det spørgsmål. En hver buddhist vil elske at få. Har du nogensinde prøvet at blive slået ihjel? Hun er blevet skalperet. Er det ikke Wermers signatur? Hvor er du det fra? Er han slået på hovedet? En copycat. Er du crazy? Ligesom din far? Thank you.